Hej og velkommen til den her video. I dag så tænker jeg egentlig bare at lave et julegavehaul, så velkommen til den her video. Den video kommer altså ikke til at sige, hvem tingene er fra. Jeg kommer bare til ligesom at gå igennem dem en efter en. Okay, så hvis vi starter fra en ende af. Okay, første ting det er egentlig bare, at jeg har fået sådan sammenlagt 700 kroner i kontanter. Okay, men sådan den første ting jeg fik, det var egentlig bare, at det har sådan Ordinary Cleansing set, hvor der ligesom sådan er de her 3 ting i. Den her fra Vinter Studio. Og det er en snake halskæde. Okay, næste ting, det er egentlig bare det her Sol de Janeiro set, hvor der er nummer 68, 40, 71 og 62. Og det er jeg egentlig også bare super glad for. Og ja, det er parfumer. Jeg tænker, de fleste ved, det er parfumer. Okay, så har jeg egentlig også fået de her sådan negle for Nailstar. Og det er egentlig bare sådan 10 til at sætte på. Og så har jeg fået det her sådan dobbelt set med den her cleansing og den her Sky High mascara. Så den er jeg også bare super glad for. Så har jeg fået det her kort, jeg viser ikke lige hvad der står, men der står egentlig bare sådan, at jeg har fået 400 kroner til en stol ind til værelset. Så den glæder mig rigtig meget til ud at skulle købe. Så har jeg fået det her normal gavekort på 100 kroner, og ja, altså normalt det er bare en butik, man altid kan bruge noget i, så det er jeg også super glad for. Så har jeg fået den her sådan telefonkameraholder, og den kan seriøst stå på alle måder, altså. Ja, den er også bare mega glad for. Så har jeg fået nogle flere sådan farver her for Nailstar. Jeg har fået 3 forskellige sådan slags topcoat, og så har jeg fået sådan en hvid primer-agtig. Så har jeg fået sådan den her beauty blender, og den ser egentlig bare sådan der ud. Så har jeg fået en mega nuttet sådan julekugle, og det er sådan den her svaneagtige med den her bjælleagtige ting på. Så har jeg fået endnu et seddel, hvor der står, at jeg har fået et spejl ind til værelset, og det har jeg lige pakket ud. Og det er så smukt. Det er sådan det her bølge skyspejlagtige, det kommer op lige her. Så flot. Så har jeg egentlig bare fået den her Marguerite vase. Så har jeg også fået ansigtsmaske og nogle læbepommader. Og så har jeg fået seriøst den her mega cute taske, og jeg kan seriøst ikke huske, hvad de hedder. Så mega flot, og jeg er så glad for den. Og så er den sådan her inde i. Virkelig flot. Den er jeg også super glad for. Så har jeg fået den her Elf Lip Oil. Den er jeg også bare mega glad for. Og så har jeg fået noget forskellige tøj. Først og fremmest har jeg fået den her. Og det er sådan en her stribet t-shirt fra Pieces. Og den er selvfølgelig også mega glad for. Så har jeg fået en hoodie også. Jeg kan ikke få den op. Kommer der et billede op af her. Så den er jeg også bare mega glad for. Så har jeg altså også fået de her sådan hjemmefutter. Jeg havde nogen, men de er trampet helt flade. Så dem har jeg fået nye af. Og det er så rart. Så har jeg egentlig bare fået de her shorts. Og dem er jeg også mega glad for. Og det eneste, der egentlig skal byttes, det var desværre en mascara. Og det er den her fra Nilens Jord. Jeg fik den om morgenen, og så fik jeg den igen om aftenen. Ja, så det er lidt trist over, men jeg kommer til at bytte den til en Elf setting spray i stedet for. Så ja, det var egentlig alt for mit julegavehaul. Jeg håber, jeg synes, det var sådan okay hyggeligt at se med på. Jeg lavede den egentlig bare fra hyggens skyld-agtig. Og så håber jeg, I har haft en mega fantastisk juleaften. Og så vil jeg egentlig bare sige, at det her var den sidste video i 2025. Næste vlog video kommer først igen i 2026. Så jeg vil egentlig bare sige tusind tak, fordi at I har fulgt med. Og tak fordi I har set med på den her video. Og så ses vi igen i det nye år. Kan I have det godt. Hej hej.